Den nuværende lægevagt har kort ventetid, lave udgifter og få klager. Men alligevel har Region Hovedstaden valgt at fyre lægevagten til fordel for en sygeplejerskevisitation 1813. Mit navn er Frederik Liljefred. Jeg er kommende praktiserende læge og alvorligt bekymret for 1813. Jeg synes, det er rigtig, rigtig trist. Vi har selv benyttet os rigtig meget af lægevagten, og vi har været igennem et rigtig alvorligt forløb, hvor lægevagten heldigvis var hurtig, og vores datter blev indlagt akut og måtte i karantæne, og der skulle handles hurtigt. De sygeplejersker, der sidder i 1813, har et 6 ugers kursus mod speciallæger i almen medicin, som har mindst 6 års klinisk erfaring, samt en uddannelse, der fra dag 1 har taget udgangspunkt i diagnostik og behandling. 1813 har i øjeblikket kun ansat en tredjedel af de læger, der skal bruges, og ca. 50% af de sygeplejersker, der forventes at skulle blive brugt. Det mener jeg faktisk er en katastrofe. Ja. Set ud for det, at når man kører i hjemmeplejen i akutfunktionen, så kører man alene, og den eneste livline, man har, det er faktisk lægevagten. Ja. Udover det, så synes jeg også, det bliver meget, meget besværligt for dem, der kalder lægevagten. Ja. At de ikke kan komme direkte til at tale med en læge, at de skal visitere sig en sygeplejerske. Jeg mener, at lægerne trods alt er de bedste til at diagnostisere, og det mener jeg slet ikke er en sygeplejerskes arbejde. Udenlandske erfaringer fra England viser, at antallet af henvendelser i akutmodtagelserne er øget med op til 46%, efter man nedlagde lægevagten der. De engelske politikere har efterfølgende fortrudt overgangen til et sygeplejerskevisiteret system. Det er vigtigt til regionsrådsvalget, at du husker at sætte din stemme, og vores anbefaling er, at du inden da undersøger, hvem der varetager dine interesser bedst.